Nu må du. Nu må jeg. Nu må du. Vi har fået brandtag. Yes! Og vi har fået en ny akvarie fra Blau. Ja. Det hele er bare vælte rundt lige her til formiddag. Der er lige kommet, hvad? 8 paller? 8 ja, paller, ja. Tror jeg. Jo, 4 fra Tyskland og 4 fra Spanien. Ja. Vil vi sætte lige hurtigt de nye akvarier? Ja. Vi er jo lige over i fiksen endnu. Åh, der var en kasse. Der var en kasse. 17 liter Shallown er kommet i aquascaping. Vejsklasse. Så super fed Shallow. Se en Shallow tank, mand. Også i vejsklasse. 44 liter, du. 62 gange 36 gange 20. Den er så fed. Den er mega fed, mand. Og der er kun kommet... 30. Ja. Også i vejsklasse. Og så er du, hvad der er kommet af den der 5, ikke? 4 eller 5? 4 eller 5, så ja. Jeg bestemte 15. Første møllemand. Ja, yeah. Første møllemanden. Hup, der var en kasse. En kasse? Og 91'eren. Så med jakkeskabing også. Ren vejsklasse. Ej, det er så fint. Jalas, ja. Så var der kommet 300. Der er kommet 300. Den står under nede alt det der. Den står dernede, også i vejsklasse. Hvad er den der mål? Kan du huske det? Ikke i hovedet. 120 gange 50-50 eller sådan noget. Ja, sådan et eller andet. 230'erne er kommet. Vejsklasse også. Aquascaping. Og så er der jo fyldt op. Så nej, det er der jo ikke. Nej, altså der er jo meget der ikke var med. Ja, det må man sige. Men der er en god slant med. Ja. Men de kan jo heller ikke følge med. Så det er fandme cool. Vi skal have bonsai. Bonsai. Prøv lige at se. Der er æder, fuck med bonsai. Er det ét bonsai træ i hver, tror du? Ja, så jeg får, hvis nu lige, nu har jeg ikke pakket nogen ud nu, men jeg tror da godt, vi begynder at kunne sende dem så. Nå ja. Fordi vi måske. Har fået, måske. Vi, ser, vi lover ikke noget. 1, 2, 3 paller med bonsai. Ja. Og det er jo i små størrelser og... Nummer 15. 35 gange 25. Lad os da se på det. Jeg skal spænde den der. Jeg kender ikke priseren. Just saying. Også til jer, der kommer ind i dag. Jeg kender ikke priseren. Men han gider ikke sende mig fakturaen. Nej. Hold nu kæft. Skal vi lige... Ja, jeg tør ikke sats på at sende den. Jo, vi sagde papirfnuller. Ja, lad os lige se. Vi... Du ved, hvordan Post Danmark lige kan behandle pakkeren. Jo. Det er han siger også, at han tilsprænger noget, fordi han sender det. Ja. Det bliver jo heldig, at hvem er. Nå. Amen. Pillenusse. Seriøst pillenusse. Pas på kniven, Ole. Ja. Vi åbner snart, så vi kommer ikke til at se så mange. Lige par stykker. Oh, la la. Du skal ikke knæk. Det gør jeg heller ikke. Prøv lige at se, mand. Vi har den der nede også. Og gør det ordentligt også. Den står fast. Den dealer fast. Men så kan vi få lavet vores showroom i forbutikken færdig nu. Ja. Fordi nu har vi jo alle erfaringerne forløbende. Nu har hun manglet dem der. Ja, og har masser af bonsai til lige at sætte op. Den kære Jeanette mangler. Ja. Og hun kommer i næste uge. Det gør hun. Kæft, det har været... Hun savner. Meget. Ja. Prøv lige at se. Den er fed, den der. Check it out. Prøv lige at stille den på en kasse her. Hej Sarah. Hej. Ja. Filmen. Bonsai. Bonsai. It's a cool one. Yeah. It's the first one we opened. Oh, it's a good one. Yeah. Have you done the other side? Nope. Oh, it's good from the other side as well. It's yeah, cool. I think that's the front. Yeah. Og fire nye akvarier fra Aquascaping Akvarier. Kom ind for Blau. Shallow tank. 44 liters. I'm making a shallow tank at home. Next week with the wheelbarrow. Kom. Skal vi prøve at tage en af dem der? Det her det er jo bare små alle sammen. Det er langt største del, fordi det er dem, jeg solgte flest af. Ja, men der kommer du op i en lidt større, den der. Ja, hvad står der? 45x30. Det er nummer 70. I skal huske de numre der. Ja, man må ikke tage den ud af kassen og så bare stille den, fordi så er jeg fucked. Så har jeg virkelig kindness aning om. Hold nu op, hva'?
Ja. Den er fin, kan I ikke se det? Hvad er det plastik? Og det her, det er jo klart mine favoritter, hvor du har det, der går ud over. Ligesom et vindblæst træ ude fra vestkysten eller sådan noget. Ja. Det er perfekt. Et vestkyst bonsai. Ja, og det er så perfekt til planterne. Ja. Og så lige få lavet tunnelen ind igen. Ja. Og absolut bliver renægtet. Ja. Jamen for helvede. Ja, det er sådan jeg tror, jeg tror sgu ikke, han løg, da han sagde, at den her sending var flottere end den. Nej. Det tror jeg altså ikke. Og tænk så, det er sådan en, der står op på bakketoppen ude på marken, og så bare står og læner sig ned over om sommeren. I tidens stand. Ja. Åh, oh, Ole er som lille barn i en slikbutik. Ja, men det er jo som juleaften, Danne. Ved du, når vi får rødder ind, så er jeg jo helt op og ringe. Ja, simpelthen, det er jo det fedeste ved at have en butik. Ja. Det er det her med rødderne. Jeg er så pjattet med det. Ej, det er også cool, den her. Prøv lige at se nogle detaljer, de laver med de der små rødder, der går ned ved roden der. Prøv lige at se. Jamen altså. Prøv lige at stille den der. What do you think? Nice. Nice. Yeah. Very nice. Prøv lige at se. Fucking great. I would say. Yeah. Kæft, den er fed. Ja, det er han godt nok. Det er helt vildt, man. Prøv lige at se 80 literen eller lidt eller andet, bare lige med den. Puff. Ja. På enkelt sten. Slam. Bitte. Ja. Amen, altså. Vi kan finde nogle, der helt... Tror jeg, den der palle der også, tror jeg, vi er helt små, de var på. Det må stå på kasserne, gør det ikke det? Jo, vi har noget 30. Hvad hedder den her? 20, 30. Det er mindre endnu. Den hedder 30-25. Den anden hedder 35-25. Ja. Så de, der er en der. 25-20. 25-20. Jeg kan glemme en kniv. Jeg har en kniv. I forgot my knife. Hvad er det der? Jeg har. Det er 25-20. Super. Jeg har to knive. Det er ikke gammel. Må jeg også være med? Ja, ej, det er jeg simpelthen ikke gammel nok til at lade min kniv. Tag den lige igen, ellers så glemmer du det. Ej, hvor er den sød. Den er sgu sød, den her, tror jeg. Den er faktisk lige som faktisk er rappet rundt. Det var da skismart. Ja. Jeg tror ikke mig, der skulle rappe dem her i første gang. Det er helt fint. Ja, det er det, vi gør ude fra Østen, har de? Åh, men derfor synes jeg, det er synd alligevel. Ja, ja. Men den er selvfølgelig aktiveret. Ja, det er en rigtig mus. Ja. Mus-bonsai. Der behøver man sgu ikke engang at lime noget fast eller noget næsten. Det er bare plop det på. Little moss balls. Ja. Ja, moskugler. Åh, ja, moskugler, dem fik vi faktisk 50 stykker i dag også. Vi fik ind fra, fra den anden også. Ja. Der står en hel kasse over med katarbeblade og und alles. Og i næste uge, jeg har fundet en ny leverandør forresten, ja. Så jeg tror faktisk, vi får 12 new botanicals next week. Fra palme og alt muligt andet. Men det går helt vildt bare. Ja. Ej, hvor er de fede. Jamen, Det var lige et lille udpluk. Er det store? Et pico lille udpluk af det store. Makro, mikro. Ja, æder. Fuck med mange. Ja. Fire paller med sådan noget. Ja, det er godt. Ej, det er lidt igen. Kommunikation med en mand der, og kraftigt, så bliver jeg så sur, så bliver jeg stik mig to af hver, mand. Ja. Minimum. Jeg var så bare ikke klar over, hvor mange der var. Jeg tror, vi har til et års tid. Prøv at høre. Det ved jeg ikke engang, om det er, fordi jeg tror, prismæssigt, tror jeg, der kan alle følge med her. Jeg ved det ikke. Du kan da det, der så skulle håber vi lidt. Det var egentlig meget sjovt på Facebook her i dag. Der poppede op der på firmasiden med minder fra sidste år. Ja. Der fik vi bonsai. Er det et år siden? Ja, det er sgu et år siden. Okay. Ja. Det er et godt selskab. Er ja, men sådan er det jo. Eller følger du længere tid siden? Nej, nej, det var... Okay. Jeg tænkte, det var dig, der tænkte, tiden flyver stadig godt selskab. Nanoroots. 50 kilo.
kun fordi vi kan. Det er altså en mega fed nanoroots. Ja. Rigtig fed struktur. Hold du øje med tiden, inden vi åbner. Ja, ja, den er 49. 49? Den er 50. Fordi der er altså også nogle... Hvad er det? Et bræt? Mangrove. Ja, der skulle gerne være 6 store mangroverødder derinde. Okay. Altså, der er ikke rigtig pjerne med de her nanoroots, ja. Fordi dem havde bare en lille sendemund sidste gang. Men nu har jeg altså taget 50 kilo. Jeg synes satan, at de er fede. It looks just like cornwood from ABA. Ja, exactly the same. Så, der er simpelthen mange muligheder dem her. Jeg tror jeg faktisk, vi skal have nogle af dem i vand også, fordi I ser ud til, at også mange af dem har kontraster. Ja. Med det lys mod det mørke. Ja. Det ser sgu da relativt stor ud. Det tror jeg også, den er. Det tror jeg altså. Jeg tror ikke, det er sådan en, du lige fisker op. Ole. Ja, det kan godt være lidt til fredagsfilm i morgen. Nej. Ja. Har du det? Ja. Ja, nu se. Der er lige en vinge fra en albatros. Det er jeg sgu. Lufthansa. Ja. Ja, alle rort. Jeg prøver nu lige at... Det er ikke en plade, mand. Det er jo sådan en perfekt, hvad hedder det? Mallehule. Ja. Det er stort svin af en malle. Ja. Og den, skulle da, den ligger jo 5 mere her i. Ja. Det må vi jo få pakket ud inden fredagsfilm i morgen. Ja. Jeg tror, at fredagsfilm i morgen, det vil jo godt, det kommer til at gå med. Hvad, har du fået noget nyt der, eller? Ja, vi har også fået fisk, så det er det, kommer til at gå med. Nej. Nej. Janette, hun har jo haft ferie den her uge, så vi fik jo fisk her i tirsdags. Ja. Men hold da kæft, mand. De er solgt igen. Jeg skal æde og fuck med løb stærken, så derfor valgte jeg ikke at lægge det op. Ja. Men vi har altså fået fisk og planter. Ja. Malawi og Galaxy Raspora og alt muligt andet. Tjek hjemmesiden, den er op til så. Ja. Ej, vi skal over æde. Jeg skal over æde. I skal over biksen. Yes. Hold nu kævl, der bliver noget at lege med her. Kig med igen i morgen. Og i overmorgen, og i overmorgen, og i overmorgen. Følg lidt tunge. Ej, så mange film laver du ikke. Men vi kommer ikke til at pakke alle bonsaierne ud. Nej, nej. Altså, fuck, der er mange. Helt vildt. 400 stykker eller sådan noget måske? Ja, undskyld Camilla, jeg gjorde det igen. Det jamen, jeg får altid, når hun kommer hjem. Hvad? Fik du noget? Det er godt, skal jeg. Det er godt nok. Men modsat hende, så kan jeg sælge mit videre. Ja. Det er de fede størrelser, dem her. De er... Ja, det er det. Det var den, der røg hurtigst også sidste gang, jo. De er masser af de små, og så er de op. Ja, hvad står der der? Ja, der er en 60-40 også. Ja, 60-40 er der også med i hvert fald. Så, juletræerne er med igen også, kunne jeg se. Nå. Så det er fandme cool. Yes. See ya. Ses. Hej.